kommer fra børneværnet. Jeg er for at tale om deres datter Maren. Der er kommet anmærkninger fra sædelighedspolitiet. Goddag, Maren. Jeg er kommet for at undersøge dig. Forstår du, hvad jeg siger? Ja. Forstår de, hvad jeg siger? Jeg har ikke brug for hjælp. Jeg vurderer, at hun er lettere åndssvag. Vores ø-anstalt er det rette sted for hende. Hvor længe skal jeg være her? Lige nu skal du bare vente her. Du er her på Sprogø på grund af dine usædelige tendenser. Vi kan bare godt lide hinanden.